Vi skal lære om nærkampe. Yep. Jeg er lidt nervøs, fordi det er jo lidt sådan... Det er ret action-packed. Gør det nas? Det kan godt være lidt voldsomt. Er der meget godt fart på? Ja, det var meget sødt. Er det fordi du er stærkere end mig, eller fordi du har en bedre teknik? Begge dele, tror jeg. Ah, det kan ikke være begge dele. Du må kun vælge en. Må jeg det? Ja. Hvad er det for en regel? Hvem har lavet den regel? Den har jeg lavet nu. Det er vores studie der, så vi laver regler. Er det en regel herovre? Nej. Men hvad er din teknik til det her sådan perfekte skulderskub? Det handler først og fremmest, altså man kan dele det lidt op i fire punkter, hvor punkt et så vil være, at man skal sørge for ens tyngdepunkt. Det har noget, altså tyngdepunkt, det er sådan, hvordan man er i højden egentlig, og hvordan man gør med sin knæ. Sørge for at komme godt ned i knæ. Sådan her? Ja, det er punkt et. Mm. Og så går vi direkte over i punkt to, som egentlig godt kunne være sammen med punkt et. Det er noget med, hvordan man står med sine fødder. Fordi ja. Hvis jeg står her og går ned i knæ, og du skubber til mig nu. Ja. Så derfor er det vigtigt, at man lige får den rigtige bredde på sine ben. Ja. Og så går ned i knæ. Og så kan du skubbe til mig igen. Så står jeg meget bedre fast. Ja. Så kan vi stå her hele dagen. Okay. Så er der et tredje punkt, som faktisk er lidt noget op i hovedet i forhold til, om man er bange eller om man er modig. Så man må ikke tænke, okay, nu slår jeg mig? Nej. Det må man ikke. Man må godt tro på, at man kan vinde den nærkamp, man løber ind i, eller det skulderskub. Og så er der et punkt 4 også jo. Det er lidt mere at styre med armen, sådan at hvis du skal have bolden der, og jeg løber ind til dig sådan her, ja. Og du skal over til bolden, ja, så løber du bare forbi mig. Ikke? Det er en klassiker. Ja. En klassiker i en lange mod Emil-duel. Ja. Og så hvad gør man så? Hvis jeg bruger armen, ja. Og vi løber ind igen, og du prøver at løbe rundt om, så holder jeg dig bare væk sådan her. Og så gør det her. Ej. Ja. Rasmus, kan du ikke lige prøve at opsummere, hvad er det, man skal gøre? Jo, man skal gå ned i knæene, spredt i ben. Så er det der med, at man skal være frygtløs. Check. Og så bruge armene.